Ja. Et svælter ind til trompeter, han går helt amok. 2 kommer roligt af sig selv og følger stille trop. Efterfulgt af nummer 3, som aldrig kan få nok. Og 4 melder sin ankomst, der kan knap nok stå op. Kick, snare, så er nummer 5 her. 6 sparker døren ind med stil og lidt blær. For 7 har et ego-trip, som nummer 6 kan lide. Så kommer 8 med et rim, der er lidt ekstra i. Nummer 9 råber op, for 10 er lidt forsinket. Han sidder i sit hjørne og har slet ikke blinket. Siden han fik den pose med pulver i, er nummer 11. 12 er gået kold og har glemt at tage sig selv med. Så 13 tog hans plads, for han synes det var i orden, når han måtte medbringe sin kammerat nummer 14. Og 15 dukkede udmattet og træt op efter rejsen. Det tog ham at samle nummer 1 til nummer 16.